Dette billede det er taget fra da håndboldherrerne vandt sølv til EM i Danmark, og det er taget i Herning, og det viser umiddelbart lige efter, deres reaktion på, hvordan det er gået. Man kan godt se, at de ikke er helt vildt glade, men på en eller anden måde er de også virkelig faldet. Og hvis man kigger på håndboldherren, hvordan det er gået for dem rent, hvor populære de har været, er det steget meget i løbet af slutrunden, men det har også været et slag for den nationale følelse, at den måde de tabte på i finalen, selvom det var et bedre hold, så blev de kørt over, og derfor fik store stryg pengemæssigt. Men hvis man ikke kigger på konteksten, men bare kigger på selve billedet, så kan man se, at der er et dansk flag i baggrunden, og det er de rød-hvide farver, og det er personer, som er på landsholdet, som har været i medierne, som man kender, og som så er nærmest et symbol på vores håndboldlandshold, som kæmper for Danmarks ære. Der er også det her med, at den nationale følelse er, at man står sammen i krisetider, og det er jo rigtigt nok, at man taber sølv. Det er selvfølgelig en stor præstation, at de har en sølvmedalje om halsen på dansk grund til EM. Men alligevel, selvom de ser så skuffede ud, så hylder folk dem og står sammen om det, og som de har gjort under hele slutrunden. Så havde vi et spørgsmål, der lød, hvad forstår I ved nationalisme og national identitet? Stemmer det overens med jeres indlæg fra i går? Nationalisme er en slags fællesskab på tværs af borgerne, uanset kulturelle, politiske og økonomiske forskelle i et land. Man skaber en national identitet ud fra de her forskellige politiske og kulturelle begivenheder, der er sket i det pågældende land. Og det er ikke altid negativt, men det kan det være, og det kan være meget ekskluderende og kan skabe fremmedhed til andre lande, fordi at man for eksempel har været i krig mod andre lande, som har skabt en eller anden national følelse i det pågældende land. Så havde vi et spørgsmål, der gik ud på, hvad er forskellen mellem stat og en nation? Og der brugte vi et eksempel på staten, det var ligesom en organisation, der styrede et folk. Der brugte vi eksemplet den danske regering. Mens at en nation derimod er bare generelt det danske folk. Så forskellen er altså, at staten skal styre folket, og nationen er folk. Ja, så fik vi så et spørgsmål, der hed, hvad har nationalisme med den franske revolution at gøre? Og det var ligesom det her med, at det var en idé om et folk, der havde ret til at styre sig selv. Og så den franske revolution, der overtager nationen ligesom statens rolle. Og man får på den måde samlet det franske folk på tværs af klasseforskelle og så videre. Ja, så man fik samlet det franske folk, og man blev enige. Det sidste spørgsmål gik så ud på at forklare forskellen på politisk og kulturel nationalisme. Og politisk nationalisme, den handler om en politisk enighed, som vi også hørte med den franske revolution. Og det er altså specielt med for eksempel styreform og det kan for eksempel ses med, at i Danmark har vi et demokrati. Og det er noget, vi forsvarer, men også ude i verden prøver vi at tillære andre, at de skal have et demokrati ligesom os. Og vi fordømmer simpelthen hver gang, at vi hører om diktatorer, der har gjort noget som imod folket. Og kulturel nationalisme, det er de kulturelle normer og værdier, som er med til at skabe den danske person. Og det er det, som simpelthen stammer fra vores fælles og samfundets normer. Og som så til sidst skaber det store fællesskab i Danmark.